Ja, var vi helt selv ude om. Jeg synes, vi laver alt for mange fejl, og vi spiller et gennem hele kampen alt for nervøst angrebsspil. Det er få perioder, hvor vi egentlig får spillet os frem til de chancer, vi godt ville og egentlig havde regnet med, vi kunne. Jeg synes, FIFA de dækker en fin kamp, men jeg synes også, vi gør dem bedre end de er. Det lykkedes at overkomme på omgangshøjde til halvleg, men så i anden halvleg, der går det helt galt fra første del. Ja, og det er lidt samme devise. Vi vidste også godt, at det var et fint kontrahold. Jeg synes ikke engang, det der, de straffer os sindssygt meget i dag. Men vi har store problemer med at lave mål, og vel også den kamp indtil videre i sæsonen, vi har scoret færrest mål. Så det angrebsmæssige, det har I i hvert fald ikke sammen i dag, og det er ikke godt nok. Og så bliver det lidt spændende til sidst. I er bagud med 5-11 minutter igen og kommer op. Så lyder det, at der er et mål tilbage, der skal endes, men til sidst går den ikke. Nej, altså det var symptomatisk for kampen, at vi forhaster os med mange ting. Altså der er tidspunkter undervejs, hvor vi også er større bagud, hvor vi også har en eller anden idé, som jeg ikke ved, hvor kommer fra, om at det skal afgøres hurtigt. Og det er sjældent, at det fungerer særlig godt på den måde. Altså, så har vi en længere periode, hvor vi så egentlig tager det stille og roligt og bare spiller fornuftigt. Og der får vi også lavet de fornødne mål, og så kommer vi op, og så begynder vi igen. Og vi er en afgør på for kort tid, og det kan vi bare ikke. Så nu er det tilbage i træningslokalet, og så se frem til næste kamp? Ja, sådan er håndbold jo også. Altså, vi er selvfølgelig ekstremt skuffede og bitre. Også en lille smule sure på os selv over, at vi smider sådan en kamp på hjemmebane. Og så går livet videre, havde jeg sagt, altså, uden at negligere det. Så skal vi træne igen 4 gange, inden vi skal møde Midtjylland, og hvis vi kommer med den her. Ikke engang, jeg vil kalde det indstilling, men den her nervøsitet omkring at spille angrebsspil, så får vi det også svært derovre, så der skal helt sikkert andre boller på suppen. Tak for det.